ikke bare være venner? Vi burde være venner, og så kan vi bare kæmpe mod alle dem, som der burde være sammen med dig, og så kan vi bare gøre dem døde. Ah, okay. Alright. Det er en aftale. Og der løber hun sådan her. Nu! Wow! Nu. Okay, så nu går jeg rundt og leder efter dig her. Jeg er herovre.